Du kan se Gigantosaurus hver dag på Disney Junior. Men nu er det tid til et magisk øjeblik. Dinoerne spillede dinosiger ved floden. Men så kom Termi og troede med at spise dem. Rocky reddede dem ved at lyve om, at han er Gigantos chef. Og fordi Giganto tilfældigvis gjorde, som han sagde, tror alle nu, at han kan styre Giganto. Og de har bedt Rocky om at lave et show. Hvad skal han dog gøre? Velkommen alle sammen til mit Giganto-show! Giganto, Rocky siger, vågn op! Giganto, Rocky siger, tag op! Klø dig på ryggen på det der træ! Hvad sker der? Hey, passer Rollefus! Sig til Giganto, at jeg vil have hans ben, ellers så ryger bogen i glemselsbjerget. Hvad? Giganto-leksikon! Giganto her, vil du måske, ligesom du ved, aflevere dit kødben? Hvem prøver jeg at narre her? Jeg er en snyder. Jeg har bare lavet som om hele tiden. Men hvorfor har du gjort det, Rocky? Jeg ville bare have, at I synes, jeg var sej. Og så løb det hele løbsk. Men du! Vi så! Det er bare noget, han siger. Han lyver. Nej, jeg gør ej. Lad mig bevise det. Giganto! Rocky siger, giv dit kødben til raptorerne! Fortæl jer sandheden med det samme. Kan I nogensinde tilgive mig? Selvfølgelig, Rocky. Du har måske ikke superkræfter, men du leverer noget solid underholdning. Hurra! Dinoerne fik Giganto-leksikonet tilbage. Og Rocky lærte på den hårde måde, at det slet ikke er sejt at lyve. Faktisk kan det gøre alting værre. Det er bedre bare at sige sandheden. Bliv hængende for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Gigantosaurus på Disney Junior.